Men foran os ligger et helt nyt år, som vi allerede fylder med forventninger og ønsker. Hvad du ønsker, skal du få, har mange af os sunget med den gamle julesang. Men vi ved jo godt, at helt så nemt er det ikke. Vi forventer os så meget. Måske skal vi snarere huske at forvente noget af hinanden. Hvis man slet ikke har nogen forventninger til et andet menneske. Hvis man bare siger, det kan du slet ikke klare. Så ligger det i luften, at der nok ikke kommer noget ud af det. For selvom nogen reagerer med et, det skal være løgn, nu skal jeg vise dem. Så kan det lige så godt være de ord, der vælter hele læsset. Så har vi måske været med til at ødelægge et menneskes fremtid. Vi skal virkelig forvente noget af vores medmennesker, ligesom vi ønsker, at nogen skal forvente noget af os. Det er at have tillid til hinanden, at tro på mulighederne for hinanden. Derfor skal vi tale op, i stedet for at tale ned. Welcome to London. I det forløbne år har vi oplevet, at uro og usikkerhed har grebet om sig flere steder i verden på en måde, som godt kan bekymre os. Det har også ramt lande, som slet ikke ligger så fjernt fra os. Vi ser mønstre tegne sig, som minder for uroligende om tider, som vi nødigt vil genopleve. Det er ikke underligt, hvis vi bliver bekymrede, men vi skal ikke lade os kyse. Vi skal holde fast ved de værdier, som er grundlæggende for os. Både for vores velfærd og vores sikkerhed. Jeg vil ønske, at 2015 må blive et år, hvor mange unge får lyst til og held med at tage fast også på svære opgaver. Vi lever i et rigt samfund. Vi behøver ikke at bekymre os om at få nok at spise. Snarere det modsatte. Vores land er velstående, også selvom vi har haft år med økonomisk krise. Vi har det tryggere her i Danmark end de fleste andre steder i verden. Det er naturligvis godt, men vores velstand må ikke blive en sovepude. Vi må ikke blive så magelige, at vi ikke kræver nok af os selv og af hinanden. Tværtimod skal vi blive ved med at stræbe efter ny viden, nye færdigheder og ny kundskab. Vi skal blive ved med at gøre vores bedste. Det er sådan, vi kan bevare og udvikle det rige og trygge samfund, vi har.